Har du også svært ved at score fra 3 meteren? Har du også svært ved at score helt tæt på kurven? Har du også svært ved at drible bolden? Og bliver den måske taget fra dig? Og har du også svært ved at lave et såkaldt fingerspin? Så er lykken her. For vi har nemlig fundet opfinderen, der har fundet løsningen på alle vores problemer. Han har nemlig skaffet sig af med selve bolden. Nu er den her Basketball X3000. Bestil den nu for kun 1,5 millioner kroner. Og der er garanti på hurtig levering lige til døren. Nu er det din tur. For med den nye bold kan du drible selv den bedste. Og du kan ramme kurven hver eneste gang. Selv på de sværeste skud. Og fingerspinnet er overhovedet ikke et problem mere. Køb den nu, Basketball X3000.